Velkommen. Tak. Så plads her. Sissel, du startede med at synge, eller melde dig til en eller anden form for talentkonkurrence, da du var 11 år gammel. Mhm. Ja. Og det kom som lidt en overraskelse for din familie, som ikke var helt sikker på, at det var det, du ville med dit liv, at du ville vide det til musik. Er det ikke rigtigt? Nej, jeg meldte mig på, fordi det var en sommer, jeg ikke havde nu lavet, så derfor så tænkte jeg, talentkonkurrence, det kunne jeg godt tænke mig. Jeg har altid den drømme om at stå på scenen foran publikum og stå deroppe helt alene. Det var liksom, det var noget spændende med det. Så jeg meldte mig på, og en dag måtte jeg jo sige til mine forældre, og da min fars reaktion, det var det, jamen kan Sissel synge? Så det var jo liksom, jeg tror måske har jeg overbevist ham nu, at jeg har valgt en ret levevej. Håber det. Det kunne man forestille sig. Din seneste plade, Inderst i sjælen, er jo en plade, hvor du synger nordiske sange, færøske, svenske, norske og sågar en dansk sang. Mm. Og så er der selvfølgelig en lille afstikker, en engelsk sang, hvor du synger sammen med Placido Domingo. Men der skete det sjove, at USA, første omgang Billboard, som er sådan et branche, pladebrancheblad, de er på godt dansk flippet fuldstændig ud over dine sange på dit modersmål, eller i hvert fald på skandinavisk. At man taler om, at de vil udsende pladen på skandinavisk. Hvordan er det? Virker det skræmmende, eller virker det? Er du interesseret i det, eller hvordan har du det med det store USA og det store internationale gennembrud? På det første så synes jeg, at jeg synes det er utroligt smigret. Jeg bliver smigret af det. Jeg synes det er at nogle personer, som kommer, som man helt, som overhovedet ikke kender til norsk musik på den måten og det norske språket, det er at de pludselig ligesom siger, dette er interessant, dette er spændende, dette her er god musik. For det første, altså jeg føler ligesom, jeg bliver så glad inde i mig, fordi at det er jo, ej, det er mine rødder, det er, det er der, jeg kommer fra. Ej, jeg er norsk. Jeg kommer fra Norden. Altså, jeg bliver lidt sådan. Fordi... Hvorfor tror du, de vil have, at du skal synge på norsk eller en engelsk? Altså, det... Jeg ved ikke. Det har jo noget med det at gøre, at de finder det eksotisk, tror jeg nok. Ja, de gør det. Altså, akkurat som når vi kommer til Japan, eller jeg har noget intervju med en japansk nærradiostation, en radiostation, og de ville... Først så skulle jeg... Så havde vi intervju på engelsk, og så siger de, and now we want you to tell everything in Norwegian. Så siger jeg, in Norwegian? Ved du, at jeg skal snakke norsk? Skal jeg sige det samme inden på norsk? Ja. Det ville de meget gerne, fordi de synes, at det var så vakkert språk. Jamen, de forstår jo ikke en kuk, hvad der så? Nej, de forstod jo ingenting, men det spiller den rolle, da. Jamen, det vil sige, så kører et interview, som bare kører på norsk, uden at nogen forstår et kuk af det hele. De forstod ingenting, men det var jo det, de ville have stedet af nu. Jeg skal forsøge. Meget underligt. Ja, det var meget underligt, men det var ret sjovt. Hvad har vi skandinaver at byde på, som man ikke finder andre steder, altså andet end vi har et sprog, som de synes lyder meget eksotisk? Ja, altså det... Altså, vi har jo, hvis du tænker på forskel mellem Norden og Amerika, er jo det, at her har vi røttene våre, sådan som de er. Altså, vi har det er ikke noget, som er blevet røsket op, og så har vi flyttet over til et andet land, hvor vi skal starte helt forfra. Altså, vi har, jeg tror, i og med at vi lever i den naturen, som vores røtter kommer fra. Altså, jeg synes det er svært at forklare det, fordi jeg tror, det er bare noget, vi har inde i os. Altså, selvfølgelig, hvis man er interesseret i det og finder det frem. Så tror jeg, at de finder det, at vi kommer der som en sådan frisk pust. Altså, vi er ikke blevet... vi har ikke haft så mange plastikoperationer, hverken på den ene eller andre måten, for at sige det på den måten. Jeg håber i hvert fald, jeg tror det er i hvert fald sådan, de ser det. Noget sådan umiddelbarhed, noget naturlighed. Mm, jeg tror det. Du har, som jeg sagde tidligere, indspillet Lillehammer-sangen på engelsk sammen med Placido Domingo. Og det var sådan et samarbejde, der hurtigt kom i stand. Hvordan var historien bag jeres samarbejde? Ja, det var det, at han havde koncert i Oslo dagen før åbningsceremonien på Lillehammer, hvor jeg havde hørt, at han havde fået tilsendt OL-sangen, og han havde fået tilsendt Gift of Love, den forrige platen jeg gav ut, eller CD'en jeg gav ut. Og han synes det var flott, han likte det veldig godt. Og, så når han da havde koncerten, så spurgte han om ikke vi kunne træffes. Og det gjorde vi så, og vi fik ganske god kontakt, vi pratet, og han er et så søtt menneske. Han har et sånt hjerte, som bare er så stort, og han bare tar imot deg, og
jeg følte meg som en sånn lille sånn, å gud, men nå skal jeg treffe plass I Domingo, hvordan skal dette her gå? Ja, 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 ja. Og så kommer jeg der, og så sier han, ah, Sissel! Jeg bare, nå? Da var jeg lyst til. Så han var, altså, det var veldig lett å komme I kontakt med han. Og da, etter konserten, så bare bestemte vi oss for at vi skulle prøve å spille inn dagen efterpå. Så det gjorde vi så 2 timer før åpningsseremonien I en restaurant. Det var jo litt spesielt da. Så du kan altså godt bli litt nervøs og bli litt ydmyg? Altså... Ja, altså det... Altså særlig fordi man... Jeg mener, jeg synes det veldig viktig at man har en respekt for mennesker man treffer, for det yrke som man har. Det synes jeg veldig viktig, fordi man jo ikke alene her I verden. Det alltid det, jeg synes det spennende å treffe andre mennesker, fordi man har alltid så mye å lære av dem. Skal der mere end en køn stemme til at slå igennem, sådan set internationalt? Eller det nok, at man har den vare I orden? Jeg kunne jo ønske at det var nok, men selvfølgelig det jo, hvis man ser på popindustrien I dag, så jo ikke akkurat det. Det det eneste. Men det selvfølgelig, altså det der med å bare si en køn stemme, altså det skal ikke sitte bare her, det skal også sitte her, og det skal sitte her. Det der det, hvis de tre tingene stemmer overens, hvor du har en formidlingsstemme og en ærlighet og en varme I det du gjør, og oppriktighet, så tror jeg nok det skulle gå. Nu har du også 2 storebrødre, så du måske vant til at kæmpe og klare dig. Ja, altså det var jo, det var I hvert fald, jeg fik I hvert fald med et kak I hovedet, hvis jeg ikke gjorde, som de sa. Tror du, der kommer et tidspunkt I dit liv, hvor du siger, at nu har du nået, hvad du ville, altså nu har du indspillet med Placido Domingo, og at du kommer igennem nogle stadier, hvor du siger, okay, det var min professionelle karriere, nu behøver jeg ikke mere? Det kommer jeg sikkert til at sige, men jeg har ikke følelsen af, at jeg skal sige det endnu. Jeg har ikke kommet dit endnu. Sidst, nu du meget I Danmark, kan man sige. Det der en naturlig forklaring på, hvorfor du Hvad mener du den største forskel på nordmænd og danskere? Hvis der nogen? Oh. Altså, det må være det, at vi nordmænd, vi synes, at danskere mere afslappet. Altså, danskere nyter livet lidt mere end det, hygger sig. Ja, de hygger sig, altså. Det ligesom, som mig, de siger, hygge med Hugo. Det der, han havde så et udtryk engang. Hygge med Hugo. Det var det, han skulle... Jeg synes, at Hugo-figuren til Eddie, den synes jeg beskriver veldig godt dansker. Okay. Det I hvert fald nu, når man ikke forstår så mye om. Men man kan vel sige, at de danske medier har været knap så afslappet over for dig. Du har jo stort set blevet fuldt med samme opmærksomhed her på det seneste af danske medier, eller efter de fandt ud af, at du var kæreste med Eddie, som du før blevet fuldt af de norske medier. Kan man holde til det? Kan du holde til det? Altså, det vigtigste jo det, at jeg vet jo, hvor... Jeg har jo ting, jeg kan stå inde for, at jeg gjør det, jeg står inde for, og at jeg har jo trods alt, altså vi jo 2 stykker, så vi kan, altså vi støtter jo hverandre hele tiden. Men samtidig det jo det, at jeg vet jo det, at det en sanger og den sanger, det musikken, det sangene mine jeg vil bli kjent for. Og så lenge jeg jobber liksom med det som et mål, da det liksom, om de vil respektere det eller ei, det blir ikke, det ikke mitt problem, det blir da deres problem. Jeg har mine rammer, og de vil jeg værne om. Det også mediernes, altså vores eget problem, at man har fremstillet det som sådan en meget uskyldsren, altså en uskyldig ung pige? Eller har du kunne genkende dig selv som det, du er blevet fremstillet som, altså den der sådan meget unge, uskyldige, pænt tænkende pige? Ja, altså det, til en vis grad, på nogle områder kan jeg gerne kende mig igen med, at, fordi de altid sagt, at jeg ler og smiler og... Liksom, jeg forsøker alltid å tenke positivt hele veien. Så på den måten kan jeg kjenne det igjen. Men det der med at jeg plutselig skulle få en glorie og englevinger som begynte å vokse ut, altså det, der kjente jeg meg ikke helt igjen. Det gjorde jeg ikke. Men får du lyst til å provokere, altså, eller for eksempel med Madonna har gjort det gjennom tiderne, eller ligger det ikke til din natur? Altså, jeg føler vel måske at Madonna hun går kanskje litt lengre enn det jeg ville ha gjort da, for å si det sånn. Men selvfølgelig en gang imellom, så får man jo lyst til å skrike ut på en eller annen måte. Altså man får gjøre sånn, men da blir det vel mer sånn, sånn som alle andre ungdommer. Fordi jeg er jo en vanlig ungdom, tross alt. Altså, inni meg så jeg jo som alle andre. Ja, lad meg lige springe tilbake til din plade, ditt album, Innerst I Sjælen, som blevet slæbt her for ikke så forfærdelig lang tid siden.
Det virker som et sjovt spring, fordi du var i gang med en engelsksproget karriere med Gift of Love og Neil Sedaka og forskellige ting. Og så kommer der sådan en, hvad skal man sige, en meget stille, meget traditionel plade fra dig. Hvorfor? Altså jeg synes ikke, at Innerst i sjælen er særlig traditionel. Hvis den hadde vært det, så hadde vel kanskje ikke Billboard vært så veldig interessert, for det hadde kanskje blitt litt kjedelig. Nei, unnskyld, det skal ikke jeg si. Ikke kjedelig, det var ikke det jeg mener. Nei, men det, for meg å lage Gift of Love, det var et sånt lite sidesprang. Kanskje det var mitt lille opera, jeg vet ikke. Det var et veldig snilt. Meget stille opera. Meget stille opera. Jeg var veldig flink. Nei, men det blir... For meg så blir det at jeg hadde hele tiden jobbet med disse tankene om en plate med nordiske sanger og melodier som var fra våres egen kulturarv og kulturskatt. Mm. Og da gikk jeg rundt og jobbet med dette i 2-3 år har jeg også tenkt på det fra en kirketurné. Jeg har reist på en kirketurné i Norge og i Danmark for 3 år siden. Jeg likte så godt det konseptet med, for plutselig fikk jeg føle at jeg kunne hente noe frem fra meg selv. Altså, jeg kunne bruke naturen, jeg kunne bruke alt det som jeg hadde rundt meg og inni meg. Og derfor så, når jeg da kom i kontakt med to norske musikere, Svein Dag Haug og Per Kolstad, så begynte vi å eksperimentere litt, og jeg kom blant annet i Skåns dype stille ro og sier, ok, dette er en dansk sang. Nå skal jeg glemme helt hva det er for noe, bare ta det for det det er. Og så lavde de den, og jeg synes det var så smukt, jeg synes det var så vakkert. Og så begynte vi å jobbe videre. Og da kom Gift of Love, det var liksom den som ga meg et spark bak og sa, ok, Sissel, nå får du se å komme i gang igjen. Jeg har hørt at du godt kan lide at se boksning. Er det rigtigt? Ja, jeg synes det er veldig spændende. Men det er svært med at forestille dig, at du sidder i joggingdragt, spiser popcorn og ser boksning. Gør du det? Ja, vi kan... Sandheden skal frem. Og vi kan godt popcorn. Jo, jeg synes at det er en TV-kanal. Jeg kan kanskje ikke si hvilken TV-kanal det er, men så sender jeg boksning noen ganger veldig sent om aftenen. Ja. Og der synes jeg det er spennende å sitte oppe i sengen med alt nattøy på, og så sitte der og se på boksingen. Se på hvordan de... Eddie får... Ok, boom! Lever sig helt ind. Ja, jeg synes det er utrolig spændende. Hvad gør du? Hvad foretager du dig ellers? Altså, det lyder sådan meget som sådan, man skriver en poesibog. Men hvad laver du i din fritid, Sissel? Det vil jeg gerne vide. Jeg tror, der bare slapper jeg af. Simpelthen. Jeg sover, lager mat... Går rundt og hører på musik og leser lidt, synger lidt. Altså, jeg forsøger at gøre helt almindelige ting. Altså, bare slappe helt af. Fordi jeg rejser så mye, at jeg... Når jeg kommer hjem, så har jeg bare lyst til at være hjemme. Hvad for noget musik? Hvis jeg spørger dig, hvad for noget musik du kan lide, så siger du ikke heavy rock, vel? Det er vildt overrasket. Nej, ikke helt det. Det bliver ikke så mye, der heavy. Det bliver klassisk musik, lidt rock indimellem. Det bliver det jo. Har du nogen fornemmelse for, hvor naturen og dit liv vil bringe dig hen rent musikalsk efter? Fordi nu er Innerst i sjælen virker, som om den kan blive et hit i alt, lige fra Japan til USA til Skandinavien. Hvor vil du hen rent musikalsk næste gang, tror du? Det ved jeg ikke. Tiden vil vise. Jeg har nemlig hørt et enormt frækt rygte, der går på, at Prince gerne vil synge sammen med dig. Har du ikke hørt det? Har han ringet? Sagt? Hej, det er Prince, ja. Jeg tror, han har telefonnummeret mit. Det har man jo. Nej. Jeg ved ikke, det er også lidt sjovt ud. Kunne det ikke være et sjovt samarbejde? Prince og Sissel? Jo, det kan godt være. Jeg har aldrig hørt det før. Men hvis han vil det, så jo. Jeg må jo se det som en gestus. Veldig stor æresbevisning og forlåt til det. Jeg synes, han er en fantastisk artist. Skal vi give ham dit telefonnummer, hvis det er? Ikke mere engang, tror jeg. Nej. Jeg konfererer mig lidt med det hjemme først. Sissel, dit orkester står klar. Vi skal høre titelnummeret fra Innerst i sjælen. Mm. Det vil vi se frem til. De er klar til dig herovre. Ja. Sissel Kirkeby. Ja. Og mens Sissel går over, så kan jeg da lige skynde mig at fortælle om et øjeblik. Så skal vi til en gang vise mig din rædsel, og vi skal så sandelig også have gang i vores anden gæst, som er uddyret i aftens forestilling. Det er Master Fatman, og som også hedder Morten Lindberg. Men det kommer alt sammen bagefter. Nu først Sissel og orkester med Innerst i